Det vi skal tale om nu, det er jo, at livet er fyldt af myter. Jeg tror, de fleste af jer kan genkende det her, som er kendt som baderådene. Vi er alle sammen vokset op med de her råd. Noget af det giver helt sikkert mening. Noget af det knap så meget. Og på samme måde er det også i vores kliniske hverdag, at noget giver helt tydeligvis mening. Andre ting er nok mere problematiske, når det kommer til, at vi begynder at grave i den grundlæggende videnskab for de her ting her. Vi skal i gang med en session, hvor vi vil prøve at gå i kødet på fire emner, som er behæftet med en hel del kliniske myter. Og til det, der har vi fået fat i fire knalddygtige klinikere, der skal tale om pløverdræn. Vi skal tale om ernæring. Vi skal tale om delir. Og vi skal tale om bækkenslynger. Den første taler er Henrik Bad, thoraxkirurg og en af mine allerbedste kollegaer. Værsgo, Henrik.